Mit navn er Anna Mulkersats, og det her det er Anne-Marie Skovbund. Vi er forskere i 10-sekundersreglen, og det har vi forsket i lang tid nu, og ja. Ja, 10-sekundersreglen, det er jo, når du taber en madvare, men samler den op igen og spiser den. Og dermed undgår man en masse madspild. Ja. Nu er vi kommet nogle eksempler omkring 10-sekundersreglen og madspild. Her har vi Camilla. Hun er rigtig glad i dag, men også lidt træt, for det er tidligt på morgenen. Men hov, hun taber sit tyggegummi. Hun samler det op inden 10 sekunder. Genbrug. Her er Josefine. Hun er en meget klog pige, og hun går tit på biblioteket i sin frikvarter. Hun har husket sit lånekort. Men hov, hvad er det, Josefine trækker op af lommen? Mentos. Josefine taber Mentosen. Men når samler den op inden 10 sekunder. Genbrug. Her har vi Camilla. Hun er helt alene i frikvarteret. Hun har lige været op og købe en cola i den lækre kantine. Hun nyder den, mens hun læser en bog på biblioteket. Hun tager en tår af colaen. Men hov, hun spilder på bordet. Hun suger det op med munden, så det ikke er spild af cola eller ressourcer som en klud for eksempel. Genbrug. Ja, her så nogle eksempler på 10-sekundersreglen. Ja, og som I kan se, er det meget vigtigt, at vi bruger den reelle hverdag til at skåne miljøet. Derfor elsker vi vores job. Genbrug!